Stockholms blodbad. 1520. Christian den anden sad aftenen før Stockholms blodbad på slottet sammen med en fange. De tingede om liv og død. Ikke fangens. Han vidste, at han skulle dø næste dag. Det var der ikke noget at gøre ved. Men han kunne ikke forlige sig med, at hans følge også skulle henrettes. Loyale mænd, som havde fulgt ham til kroningsfesten i Stockholm. Hvorfor skulle de hænges? Selv skulle han dø ved sværdet, for han var en adelsmand. Kongen skænkede et bæger varmt vin og rakte til fangen, som havde mest lyst til at stolt og afslå. Men det var november. Der var hundekoldt på slottet, og han frøs helt ind i sjælen ved tanken om morgendagen. Så han tog imod bægeret, og han drak uden at skåle, uden at se på kongen, og fik det lidt bedre. De var gamle bekendte, de to. Navnebrødre oven i købet. Christian den anden og Christian Bengtsson Oxenstierna havde været unge sammen i København. Og nu havde kongen fået lyst til at gense sin gamle kammerat. Han beklagede omstændighederne. Christian Bengtsson havde bedt om noget for sine folk. Men kongen havde sagt, at det var ikke hans vilje, det var biskop Gustav Trolles vilje. Og hvis ikke han fulgte den, så ville han blive uvenner med paven, og ikke mere at snakke om det. Husker I, spørger han så Christian Bengtsson Oxenstierna. Nej, Bengtsson husker ikke noget fra København. Hans hoved er fuldt op og har nok at bestille med tanker om morgendagen. Nå, vil kongen så vide, hvad tænker han så om døden? Jamen, Christian Bengtsson tænker sådan set ikke på sin død. Han tænker på sine folk. Og han mener, at hvis kongen er konge, så har han vel også en vilje i denne sag. Og kongen bliver slet ikke utålmodig. Men funderer lidt og siger så, hvor længe måns tro vi har vores vilje, efter vi har mistet hovedet. Altså nu den hovedløse høne, som flakser forvildet afsted, gør den det ud fra en refleks? Eller har fuglen stadig viljen i sig til flugt? Altså vi ved jo, at en soldat, som falder på slagmarken, altså som ved at få hugget hovedet af, han falder der, hvor han står. Men det kan jo være, fordi han er et menneske, som indser det meningsløse i at gå videre uden hoved. Hvad nu, hvis han vil? Kan han så? Og Christian Bengtsson glor på kongen, fordi hvor vil manden hen? Vi kunne jo antage, at jeg måske alligevel havde noget at skulle have sagt her, siger kongen. Så kunne vi lave et eksperiment. Det var 9 mand og en dreng, du havde med. Vi kunne jo så stille dem op på skafottet på en lang række. Og så kunne vi sige, at dem, som Christian Bengtsson kan gå forbi hovedløs, de slipper fri. De får lov til at gå. Christian Bengtsson Oxenstierna synes godt nok, at kongen kunne benåde hans folk her og nu, og ikke lege med døden på den manér. Men nu mister kongen tålmodigheden og siger, men så kan det også være lige meget. Og det er jo så der, Bengtsson giver sig. Kongen, som synes, at han har givet sig, han vil have et løfte til gengæld. Og det er, at når Oxenstierna næste dag står foran sin skaber, så skal han sige, at han har tilgivet kongen. Det mener Oxenstierna godt, at han kan. Men hænger I en eneste af mine mænd,
så lover jeg, at kongens navn skal være forbandet i Sverige til evig tid. Og det drikker han så på. Næste dag så er alt arrangeret, som kongen ville have det. 9 mand og en dreng ligger på knæ på skafottet bagbundne, efter alder, drengen først. En gammel kriger til sidst. Man har forklaret dem reglerne for denne dødsleje. Og Christian Bengtsson Oxenstierna har bedt om forladelse fra dem, som han ikke vil være i stand til at redde. Nu ser de ham klæde sig af til skjorte og bukser. Samle håret i en hestehale, så halsen er fri. Og så stiller han sig rank og stolt med den ene fod foran den anden. Så nikker han til kongen, der sidder på en stol, og så nikker han til bødlen, som svinger sit sværd så kraftfuldt, at Oxenstiernes hoved, det flyver langt væk, men hans krop begynder at gå. Mens blodet pulserer som et springvand ud af hans hals, og ligesom som en velsignelse stænker på de mænd, han passerer. Ved Ragnarok så går aseguden Thor 9 skridt efter at være blevet ramt af Midgårdsormen, hvis jeg husker ret. Hvor mange skridt går Christian Bengtsson Oxenstierna? Gudelig passerer han drengen og 8 mænd. De hænger den gamle kriger. Og som man jo ved, så har Christian den anden siden aldrig hed andet i Sverige end Christian Tyrann. Selvom han holdt sit løfte og slap de 8 mænd og drengen, selvom det i virkeligheden var biskop Gustav Trolles ballade, hele det der blodbad, og det var de mænd, der hastede til Revenæs og advarede Gustav Eriksson Vasa og fortalte ham, hvad der var sket med hans familie, og fik ham af vejen. Og det var drengen Per Monson, som siden blev Gustav Vasas sekretær, og vel nok er den, man kan takke for, at Sverige i dag har et velfungerende statsapparat efter, og stadigvæk har det, i næsten 500 år. Men for hvert skridt Christian Bengtsson Oxenstierna gik på skafottet, har vi måttet udkæmpe en krig med Sverige. 9 krige har vi udkæmpet, men siden har vi haft fred. Og tænk, det synes jeg, vi skal blive ved med. Lad det fare alt, hvad der måtte være tilbage. Alle høvl. Det kan vi vel. Der kommer aldrig mere krig mellem Sverige. Aldrig mere.